Så ja, vi har 5 afleveringer til efterferien. Til efterferien, så der bliver i hvert fald ikke mangel på noget at lave. Så ja, det var lige en hurtig update for os. Har du noget mere, du vil sige, Claus? Nej. Altså, jeg vidste jo slet ikke, hvad jeg ville lave, da jeg var færdig med gymnasiet. Så det var sådan en del af valget, det var bare at sige, okay, jeg vil gerne i den retning her. Hvad er det bredeste, jeg kan tage i den retning her? For at jeg ligesom ikke lukker mig selv for meget inden, fordi det var meget grænseoverskridende at gøre, dengang man var færdig med gymnasiet, og vælge et eller andet. Det er lidt mere i stilen af, hvilke fag interesserer mig for? Hvordan kan jeg bruge det bagefter? Det er måske det sådan gældende for vores fag, at man kan godt springe imellem forskellige karrierer, fordi det er meget overførbart til hinanden. Altså jeg synes, at undervisningsmæssigt har vi det godt. Altså der er ikke, sådan, der er ikke noget fremmøde, der er ikke noget fravær. Vi kan komme og gå, som det passer os, og det er en kæmpe fordel. Både hvis man har et arbejde ved siden af, at man har den fleksibilitet i, at man kan læse op selv. Men jeg synes, at det, at vi får så mange afleveringer, gør, at de oftest kommer til at ligge i klumper af, at du har 3 afleveringer, 4 afleveringer, 5 afleveringer på en uge. Og det kan så lige pludselig gøre, at skemaet det bliver meget presset. Altså, det er også skide fedt på en eller anden måde, fordi at man sådan... Man tror måske, altså man har måske sådan en eller anden fordom om, at alle dem, der går på ens uddannelse, bare er sådan nogle nørder, før man starter, eller sådan et eller andet i den stil. Men så når man kommer ind, så får man jo mange nye venner meget hurtigt, og får at se, at man er rigtig meget på bølgelængde med mange af menneskerne, der går derinde. Så ja, der er stort set undervisning hver eneste dag. Og det er, så for det meste 4 timer max. Ja, præcis. Der er lige nogle få dage, hvor det er 8, men altså forelæsninger er jo typisk kortere alligevel. Vi har 6 moduler af 4 timer skemalagt, ja. Og så er der så variation inden for de blokke med, hvor meget undervisning der egentlig er. Men det er udelukkende forelæsninger. Vi har ikke nogen hold, altså holdundervisning. Vi bruger ikke så meget tid nede i et laboratorium. Og altså, det er jo slet ikke sammenlignet, når man så sammenligner med f.eks. en diplomingeniør. De bruger meget længere tid på sådan nogle ting. Og det er også fedt, hvis det er det, man gerne vil. Men jeg tror også, der er i hvert fald ikke mangel på, at vi får lov til at bruge det, vi lærer. Jeg føler også, det er vigtigt, det man laver. Fordi at selv når du så sidder og kigger på den samme ligning, som du har kigget på i 3 timer nu for at prøve at løse den, så kommer der lige den der lightbulb en gang imellem, der lige siger, okay, det her det er faktisk, det har ikke så meget med den her ligning at gøre. Det har mere noget at gøre med, at du skal løse nogle problemer, og du skal prøve at gøre vores samfund bedre, prøve at gøre vores verden bedre. Vi har brugt rigtig lang tid på at lave rapporter og på at lave projekt de sidste mange dage. Så nu tager jeg ned og tager en velfortjent afslapning. Jeg skal ned og træne i hvert fald, og slappe lidt af, lige få tankerne på nogle andre ting. Det er rigtig vigtigt en gang imellem, når man har så meget skolearbejde.